Jeg er blevet foreslået, at jeg lige laver en video, hvor jeg dokumenterer den her samling. Så I får lige en improviseret kort video, hvor jeg lige viser den her samling frem, inden den bliver splittet op og solgt videre enkeltvis. Så det var faktisk en del af en større samling, der blev købt. Og i den, der var der en næsten komplet boostersamling. Så den første mappe her, det er med de ældste booster. Så der mangler Arabian Nights, og der mangler Alpha Beta Unlimited. Men udover det, så burde det hele være der. Der er nogle få boosters, som jeg tror Portal-serierne og Renaissance, nogle af de der Ferdinand, Blackboard og så videre. Jeg tror heller ikke, de er med her. Men ellers så er der et komplet sæt, eller en komplet sæt af alle boosters enkeltvis. Men ja, Arabian Nights mangler. Det sjove er, at jeg har selv en graded Arabian Nights booster. Men ja, den var altså ikke en del af samlingen her. Så det er alle de gamle her. Og de er faktisk i virkelig god stand. Hvilket godt kan være lidt overraskende. Og det sjove er også, at alle de her boosters, de er ældre end jeg selv er. Men ja, jeg har gået lidt med tanken om, at jeg skulle sælge det enkeltvis. Eller jeg skulle prøve at få det solgt samlet. Jeg kunne egentlig også godt finde på at gemme det. Men sådan får jeg det nogle gange med de samlinger, jeg køber. Men har egentlig lovet mig selv, at det ikke rigtig giver mening for mig at gemme nogle ting. Fordi det er svært at køre en forretning, hvor jeg beholder ting. Men ja, så det er den første mappe. Nok også de mest spændende boosters egentlig. Fordi de ældste og dyreste. Og jeg ved ikke lige, hvilken rækkefølge de kommer i her. Passer nok meget godt. Men ja. En af hver booster. Da jeg var lille, så havde jeg lidt en tanke om selv. Og jeg gik faktisk i gang med at samle et sæt, hvor jeg begyndte at købe en af hver booster. Og det var jo så dengang det var der Dragon of Tequila, Magic Origins og så videre. Jeg kom aldrig sådan særlig langt med det, og så tror jeg gav op efter jeg havde 50 forskellige eller sådan noget. Men ja, det er sjovt, hvordan jeg sådan nu rent faktisk har et næsten komplet sæt i hænderne. Jeg har faktisk også mulighed for at få en alfa og beta booster, hvis jeg vil det. Ja, det her det er så de nye serier, hvor der er alle mulige forskellige draft set collector booster. Man kan også se, hvordan at et år i Magic-udgivelser her har været 4 sider eller sådan noget, hvor at på de gamle der er det jo 2 år per 4 boosters eller sådan noget. Det her det er så slutningen på samlingen, altså den går frem til Lord of the Rings. Og ham der havde samlingen, han fortalte også, at han, altså ud af at han nu valgte at solgt, så droppede han det derefter i Lord of the Rings, fordi at der kom alt for mange serier til, at det gav mening at følge med på. Og man skulle skaffe, ja, du ved, en booster af dem alle sammen. Det her det er så modern-serierne. Jeg tror faktisk ikke, altså jo, det er selvfølgelig relativt mange penge. Men det var ikke fordi det var den største del af samlingen egentlig. Også fordi det er sådan lidt, det er svært lidt at sætte en pris på, også hvor meget jeg lige skulle give for det, fordi selvom der er en relativt høj værdi, så hvis du ikke kan finde samling, eller en køber til det samlede, så skal det splittes op og sælges videre. Og jeg købte faktisk en komplet boostersamling her for nogle måneder siden også. Og den splittede jeg op og solgte videre, så det her det er faktisk det andet komplette boostersæt, som jeg har fået ind ad døren. Og jeg har stadigvæk nogle af de boosters til overs. Men jeg tror også, jeg ender med at splitte den her op og sælge videre enkeltvis, som det er lidt sundt. Men jeg tror ikke, det er muligt at finde en samlet køber til dem. Så det her det var alle boostersne. Men jeg vil også lige vise nogle af de andre ting, som var i samlingen, fordi det måske egentlig i virkeligheden er... Jeg ved ikke, om det er mere... Fjerner lige dem her. Jeg ved ikke, om det er mere interessant, men det er i hvert fald også interessant. Så i den samling, der var der også 6 Power 9-kort. Og grund til, at jeg lige filmer det her spontant nu, er fordi, at i morgen, så skal jeg faktisk ud til en køber af alle de her 6 Power 9. Så det gik ret hurtigt med at få dem solgt, fordi jeg var heldig at finde en køber, så vi kunne lave en samlet handel på dem alle sammen. Så dem kører jeg ud med i morgen. Så men de skulle lige filmes og dokumenteres her. Og så var der i samlingen var der nogle andre sådan relativt halvdyre kort også. Bare lidt
random kort. Og de ting, der var her, og så på plus de boosters, der var herovre, det var nok sådan noget 90% af hele samlingsværdi. Og så var der lidt random stables og så videre. Jeg tror, der var sådan lidt småkort for 15.000 eller sådan noget i den stil. Og så derudover, så var der også nogle sealed boosterbokse. Men dem har jeg ikke lige til at ligge her, fordi det er blevet rodet sammen med alt det andet, jeg har. Men ja, det var nok den største samling fra en privatperson, som jeg har købt indtil videre. Jeg gav... Jeg ved heller ikke, om jeg må sige, hvor meget jeg gav, om sælgeren vil have det ud. Nå. Men jeg gav 231.000 for det hele. Og størstedelen af værdien var jo selvfølgelig de her Power 9-kort. Og så stablesene her. Og så i boostersamlingen var der også... jeg kan bare ikke huske, hvor meget det var cirka. Men det var den største samling, jeg har købt indtil videre i hvert fald. Lige i forlængelse af det her, så nævnte jeg jo, at det er den anden boostersamling, jeg har købt. Og af den anden komplette samling af boosters, jeg har, der var der også alle de her underlige boosters med, som jeg aldrig havde set før. I hvert fald nogle af dem. Så jeg synes, det var lidt sjovt lige at vise dem frem, fordi jeg har ikke solgt dem, fordi igen, det er måske lidt svært at sælge dem her. Noget af det ved jeg heller ikke helt, hvad er. Men ja, der var det sådan, det var virkelig en komplet samling af boosters, hvor der var virkelig, altså for eksempel, hvad er den her booster? Hvor hvis man ikke havde den, hvordan ved man så, at man mangler den her? Jeg ved heller ikke, hvad det her er. Og om det overhovedet er en booster. Okay, jeg er lidt i tvivl om de her, de var måske med i samling, eller om det er bare mig, der har rodet det sammen. Men ja, okay. Så er der nogle relic tokens. En eller anden promopack fra 2015. Chandra Spellbook. De her, jeg ved heller ikke helt, hvad det er. Det kan godt være, det er fra Gideon Spellbook, og så Jace, det her måske. Nej, måske ikke. Sådan den her, den ved jeg ikke, hvad er. Warfare Spark på japansk. Og det er sådan en Dominaria booster pack, som... det er åbenbart ikke normalt. Okay, det her det er Gideon Spellbook boosters. Og der er nogle Buyerbox promoer. Jeg ved heller ikke helt, hvad det her der. Tokens. Ja, okay. Og jeg ved heller ikke helt, hvad det her der er, eller hvorfor de blev lavet, men det er det i hvert fald. Men der var også alle de her promopacks, nogle af dem har jeg så solgt, men ja, det var bare sjovt, hvordan i den boostersamling, der var der vitterligt alle boosters. Og ikke kun bare de almindelige udgivelser, men som I kan se, også alle de her lidt underlige nogle. Nice.